valgt Hotel Legoland som mødested for dette års årsmøde med vores forhandlere, hvor vi skyder det nye år i gang. Fordi stedet her, det her unikke lokale, giver os nogle helt fantastiske muligheder for at holde et anderledes, et innovativt møde, hvor vi på bedste vis kan vise biler og samtidig også give information omkring det, der skal ske til næste år. Herudover, og det er meget vigtigt, så føler vi, at vi bliver hørt. Der er et personale og en service, som er meget, meget høj, hvor vi ikke skal tænke så meget over tingene, men hvor vi bliver båret igennem og stillet nogle spørgsmål undervejs, således at vi kan fokusere på det, vi er gode til, og vi kan lade alt andet ligge. Og sidst, men bestemt ikke mindst, så ligger Billund og Hotel Legoland meget centralt i Danmark, så alle har let ved at komme dertil. Og ikke mindst er der faktisk også en lufthavn, hvor en af vores samarbejdspartnere er fløjet ind i dag, fordi det var hurtigt og ikke særlig dyrt.